Ah, okay. Hej alle, velkommen tilbage til part 3 episode 2. Jeg ved godt, der sådan kommer mange parts af den her, men det er fordi, jeg simpelthen ikke holder med at spille det. Det er sådan lidt mere godt spil. Og så, jeg havde lidt problemer lige mellem de her to videoer, fordi... Nu kan du også godt se, at jeg får mega mange penge, så lad os lige købe det dyreste. More, mere diamond sword. Okay, men jeg har stadig ikke fundet ud af, hvad det der Dark Haft er. Men det gør vist bare sådan noget med, at de er mere... Ja, fedt. Ninja! God! Ninja! God. Lol, jeg holder babyen. Den har bare den der lille hat på. The Diamond Sword. Sådan. Så skulle du vist meget gerne have Diamond Sword. Vi er allerede snart færdige med den her tycoon. Prøv at se, vi mangler vist kun lige det her. Ninja Morph. Den gider jeg ikke have. Penguin Morph. Tænker lige, jeg skulle sælge alt det her. Snart ikke have mere. Men jeg synes, vi skal altså lige nå at have den der 150 per kill. Jeg tror stadig, vi kommer til at spille herinde, fordi vi skal også spare op med det der. Nej, det gør vi ikke. Men vi skal bare i hvert fald have den der 150 per kill. Den skal vi i hvert fald have. Penguin mob. Robot mob. Der er så mange mobs. Jeg får lige op og kigge på dem. De der to, det er dem, jeg elsker allermest. Eller dem, som jeg synes, der er sejest. Den ser bare dope ud. Nej, det bliver den her dragt, som jeg har på nu. Så skal vi lige hernede. Åh, hvor lang tid er den gået? 2 minutter, okay. Superman! Hvad lille, hvad var det der for en dragt, du lige så? Åh! Ja! Kom nu, ja! Superman, så skal jeg op og have ham. Jeg skal have Superman ud og gå. Bum. Superman! Nej, så skal vi også lige over her. Smid nogle kloner ud. Filling up. Generate vehicle. Start loading clones. Gør lige klar til en giant. Sådan. Okay, lad os lige se. Var der ikke en mob til? Nej, der var ikke flere mobs. Så det var durability, vi mangler. Og så har... nu kan vi endda købe. Per kill. Den fylder stadigvæk op.
Lad os prøve at tage en med R og electric. Jeg tænker, den første, det bliver R. Altså luft. Nej, nu gjorde det der igen. Nej! Don't leave, don't leave. Mega trist tidspunkt. Men det var ved slutningen på den serie. Jeg ved godt, det endte lidt mærkeligt, men der var også kun én ting tilbage at købe, så jeg tror faktisk, det er fair, at den stopper nu. Så jeg har ikke andet at sige end bye!